Ja, i dag der skal vi, det er jo historie vi har, der skal vi snakke lidt om første halvdel af 1800-tallet. Som I kan se i denne her klasse, er der et godt eksempel på, at skoleeleverne har deres opmærksomhed på alt muligt andet. Det bliver også et stort problem for eleverne at koncentrere sig i timerne. For selvom de tror, at de har al deres opmærksomhed på læreren, der er ved at undervise, har de faktisk også en stor del af deres opmærksomhed på mobilen, der ligger på bordet ved siden af, eller Facebook, der åbner i en sidefane. Det finder om 5 minutter. Men mens vi venter på den, så er der måske nogen, der kan sige, hvad er der nogen specielt sådan begivenheder i første halvdel af 1800-tallet? Ørestad Gymnasium var et af landets første gymnasier, der annoncerede, at alle dets elever skulle have en bærbar computer til brug i undervisningen. Men de mange opslåede computerskærme er for mange et forstyrrende element, der bliver brugt til alt andet end undervisning. Det viser en rundspørg, som elever fra gymnasiet selv har foretaget blandt de medstuderende. Daniel, kan du huske noget andet fra første? Astrid, du skal lige se det op. Gå lige ind på min væg. 51,8% af de adspurgte siger således, at brugen af computer i timerne er enten lidt forstyrrende for undervisning eller meget, mens 47% mener, at det er sjældent eller slet ikke er forstyrrende overhovedet. Har du drenge 84 timer? Hvad siger Kasper? Tetris. Rundspørgen viser, at det er Facebook, der er den største tidsrøver, når computerne er fremme i klasselokalerne. 61,8% af eleverne peger således på, at de sociale netværk, som er det mest distraherende element ved computeren overhovedet. Sig mig engang, er der overhovedet nogen, der overhovedet følger med i noget som helst her? Ja. Andet end Facebook og hvad vi ellers er på? Nej. Computerspil og online shopping er på henholdsvis 2. og 3. pladsen. 43% af de adspurgte elever fra Ørestad Gymnasium siger, at de oftest finder computeren mere distraherende, når lærerne gennemgår ting. Nå, nu lukker vi alle computerne, fordi det her, det duer overhovedet. Ja, lige 2 sekunder. Nej, det er nu. En undersøgelse foretaget af bladet Gymnasieskolen i 2009 viste, at 71% af de adspurgte lærere på 41 af landets gymnasier så det som et stort problem, at eleverne gik på Facebook i timerne. Hvad for et spørgsmål? Den video der. Prøv at lytte til den gang. Jeg synes, jeg har set det.